Hvor fanden er han henne? Hvor fanden i helvede har han gemt sig henne af? Den der jubelnar der. Nu har han jo rendt rundt igen og lavet alt muligt. Nå, der var du! Hej Valtehat! Tillykke med fødselsdagen. Ja, jeg ville jo sådan set rigtig gerne have været ved dig i dag, men der var lige en tur til Sverige, og så nogle gamle venner, jeg var nødt til at skulle tage op og se. Så jeg har simpelthen forberedt verdens bedste gave, hvis jeg skal sige det selv. Det må jeg jo så se, om du også synes. Nu skal du høre her. Jeg tænkte, hvad kunne man tænke sig, når det er sådan, at man bliver 12 år? Jeg tænkte, Valdemar, han elsker mad. Så jeg tænkte først, at vi skulle have en mega kulinarisk oplevelse, og derfor så ringede jeg jo selvfølgelig til min bror. Han hedder Jesper, han har noget, der hedder formand Laves Billebæks, og jeg tænkte, det kunne da være en mega god idé, hvis Valdemar og jeg, vi fik en rigtig kulinarisk oplevelse med en stor elefantbille Lave. Så jeg ringede til brormand og sagde, hey bro, kan jeg ikke lige få sådan en elefantbille Lave, og så kan vi, Valdemar og jeg, lige dele den. Og så sagde han, æde min Lave. Æde elefantbille-larven, du må da være fuldstændig sindssygt, Tommy. Det kommer overhovedet ikke til at ske. Den her larve, den tager 2 år om at blive til en bille, og den er så tæt på. Det kan jeg love dig fra, det kommer ikke til at ske. så nej, det kommer slet ikke til at ske. Jeg tænkte, fuck, hvad gør jeg så? Nå, tilbage til tænkeboksen. Hvad gør man så? Så fik jeg den geniale idé, at vi kunne tage op og besøge Mikkel Sortemo, som har noget, der hedder Arternes Verden. Han har alle mulige mærkelige slanger og edderkopper og forskellige andre ting. Så jeg ringede til Mikkel, og Mikkel sagde, nej Tommy, det kan jeg desværre ikke. Jeg er i Sydafrika. For øvrigt så har Mikkel, han har også været sammen med Melvin Kakusa. Du ved, ham der, den sorte, der er så sjov. Så jeg tænkte lidt ved mig selv, dengang han sagde, jeg er i Sydafrika, så tænkte jeg, okay, hvem gider egentlig også at være sammen med en mand, som i bund og grund har været sammen med en anden en, som er helt sort, og for øvrigt måske ikke særlig sjov. Så hvad gør man så? Så tænkte jeg ved mig selv, jeg har nogle rigtig gode venner, der bor ude på Djursland. Dem tager jeg simpelthen og beder om at lave en fødselsdagshilsen til Valdemar. Og Valdemar, jeg vil lige skynde mig at sige, jeg vil godt give en is, den dag du og jeg, vi skal på tur. Og det bliver en af de helt store, og din far, han må også godt få en. Og så vil jeg lige sige til dig, Magni, inden det er sådan, jeg stiller videre ud til mine venner derude på Djursland, så vil jeg lige sige en ting, det er, tillykke med fødselsdagen i tirsdags, min ven. Husk, du blev ikke rund, du blev bare en gammel nar. Valdemar, jeg stiller videre til de gode drenge ude i Østjylland, og så ønsker jeg dig en rigtig dejlig fødselsdag. Vi ses! Hej! Yes, Tommy. Den her, den griber jeg lige for ham der Valtehat. Han lyder da egentlig meget cool. Hej Valdemar. Stort tillykke med fødselsdagen. Jeg hedder Aske, og jeg er til daglig dyrepasser herude i Repark Safari. Jeg tænkte på, om du ikke kunne have lyst til at komme herud forbi og kigge på nogle dyr sammen med mig og din far, Tommy og Monika en dag. Det kunne være super hyggeligt. Så tænker jeg, at vi kunne gå i et par stalle og kigge på nogle dyr, og ellers lave en fed VIP-tur til dig. Igen, stort tillykke med fødselsdagen. Hej. Som du kan se, så skal vi to en tur ud på Djursland, ud til Repark, og vi skal ud og besøge Aske og alle de andre dyr, der nu er derude. Ud til nogle af mine gode venner, mine gode kunder, og selvfølgelig også Monikas. Og det sidste, vi bare gerne vil sige til dig, Valdemar, det er Et kæmpe stort tillykke med fødselsdagen!